Omkring 100 nye job er på vej på Skattecenteret i Svendborg, der dermed når op på omkring 200 ansatte de kommende år, det skriver Fyns Amtsavis. Skattecenteret har været igennem flere op- og nedture de senere år, med først en planlagt lukning, som siden blev annulleret. Derefter viste det sig, at selvom Skattecenteret blev bevaret med ca. 100 stillinger, så skulle mange af de ansatte i Svendborg flyttes til andre afdelinger i landet i forbindelse med den store omlægning af skat fra en til 7 forskellige styrelser. Ifølge avisen vil nogle af de nuværende ansatte, der efter planen skulle flytte til andre afdelinger rundt om i landet næste år, nu have mulighed for at søge de nye stillinger i Svendborg og dermed måske undgå en flytning. Velkommen til Sydfyns Puls, DiabloPlay.dk